Husker du, hvordan der var på bagsædet, da du var barn? Den viden, man havde om sikkerheden i biler, var begrænset, og næsten 100 børn døde årligt på de norske veje i 70'erne. I dag nærmer vi os målet på 0 dræbte børn i trafikken. Det er heldigvis ganske enkelt og sikkert tilstrækkeligt, men der er 2 ting, som du og dit barn skal huske på, når dit barn bliver 4-5 år og begynder med et barnesæde. 1. Sikkerhedsselen skal hvile på hofterne, og den skal strammes godt. En løs sele vil nemt kunne lægges over maven, noget der er meget farligt. Det samme problem kan opstå, hvis barnet har tykt overtøj på. Dette skal åbnes eller fjernes. Ligger selen over maven ved et sammenstød, er der særdeles stor fare for skade på indre organer. Resultatet vil kunne være dødeligt. 2. Selen skal ligge over skulderen. Selen må ikke ligge bag om ryggen eller under armen. Konsekvensen af ikke at have selen liggende over skulderen kan være fatal. Kroppen kastes frem, og skader på hoved og nakke er sandsynlig. Disse 2 huskeregler kan være forskellen mellem liv og død. Lær dig selv og dit barn dette fra i dag. 1. Selen spændes over hofterne. 2. Selen hviler over skulderen. Dette gælder for alle, der befinder sig i bilen, fra spædbørn til voksne.